Hej så. Jeg vil lige vise jer, hvordan jeg laver et pælestik. Rent faktisk, så har jeg min båd her, og min båd skal have noget vand, så jeg laver den her lille sø, som er vigtigt, at den ligger ovenpå min båd. Så tager jeg den anden ende. Jeg har trukket igennem klampen hernede, så går jeg op i søen, rundt om båden og tilbage ned i søen. Men jeg er jo ikke interesseret i at have sådan en stor loop her, sådan en stor pæl her. Så jeg sætter lige en finger ind her i halsen, og nu trækker jeg kun i ned her, så jeg kan få det til at virke. Giv mig lige et øjeblik. Jeg skal lige have det her flade stykke forbi. Sådan der. Og ned her. Sådan her. Og vi laver den stadigvæk kortere her, til den har den rigtige størrelse. Nu holder jeg fast i de her to, så kan jeg stramme den. Så ligger den så fint her, og ligesom nede i den anden ende af min båd, så laver jeg en lille kanelbolle her, så jeg har styr på mit tovværk. Håber I kan bruge det.